I den her video vil jeg fortælle om argumentation, for som vi plejer at sige på universitetet, så er gode argumenter forudsætningen for en god besvarelse. Jeg vil starte ud med at fortælle, hvor vi bruger argumentation, hvor ser vi argumentation henne, og hvorfor argumentation er så vigtigt. Dernæst så vil jeg gå videre til at introducere til teorien bag argumentation. Det vil jeg gøre med udgangspunkt i Tolmins argumentationsmodel. Og som tredje punkt på dagsordenen, der vil jeg så komme med to gode eksempler på argumenter. Og sidst, men ikke mindst, der vil jeg så give jer nogle konkrete anbefalinger til, når I skal ud og fremføre et argument. Lad os starte med at se på, hvor vi bruger argumentation henne. Argumentation, det bruger vi for eksempel hjemme, når vi diskuterer med familie, venner og bekendte. Vi ser det også i samfundet, hvor forskellige samfundsdebattører de diskuterer og argumenterer mod hinanden, eksempelvis over, hvilken økonomisk politik, der skal føres for landet. Og vi ser også argumentation i høj grad på universitetet, hvor vi i stort set alle fag bliver belært om, hvor vigtigt det er at kunne argumentere og mestre argumentation. Så kan man så stille sig selv det spørgsmål, men hvorfor er det så vigtigt at kunne argumentere? Og jeg har så fundet et citat, som en forfatter kom med, en amerikansk forfatter kom med på et tidspunkt, der besvarer mit spørgsmål ret tydeligt. Det var Christopher Buckley, der udtalte, citat start, "That's the beauty of argument. If you argue correctly, you're never wrong." Så jeg synes, det her citat besvarer mit spørgsmål meget godt. Og jeg kan i hvert fald sige, at i en universitetskontekst, der kommer man rigtig langt, hvis man mestrer argumentation. Hvad er så et godt argument? Et godt argument, det er først og fremmest et struktureret udsagn. Og et struktureret udsagn, det kan forstås som både et mundtligt udsagn, og det kan også forstås som et skriftligt udsagn. Så det er et struktureret udsagn, der inkluderer følgende elementer. En påstand, et belæg, en hjemmel og en rygdækning, en gendrivelse og styrkemarkør. Det er alle seks elementer, som er taget ud af Tolmins argumentationsmodel, og jeg vil i denne her video fokusere på de tre vigtigste, de tre øverste elementer her, påstand, belæg og hjemmel. Her ser I så Tolmins argumentationsmodel i sin fulde udformning, hvor man kan se alle seks elementer og hvordan de er relateret til hinanden. Jeg vil som sagt i den her præsentation kun fokusere på, eller primært fokusere på, påstand, belæg og hjemmel. Men hvis I har lyst til at læse yderligere om de resterende elementer, så kan I gøre det i Tolmins bog om argumentation, som jeg har en reference til i slutningen af den her video. Lad os se på den simplificerede udgave af Tolmins argumentationsmodel. Vi starter ud med en påstand. Og påstanden, det er din pointe. Det er den konklusion, du vil ud med. Det er det, du gerne vil overbevise modtageren om. Og modtageren, i jeres tilfælde, det er så eksaminator, som I skal have overbevist. Påstanden, den har til grund i et belæg. Belægget, den siger noget om, hvad påstanden, det vi påstår, bygger på. Så det er den dokumentation, det data, som vi har til rådighed. Og data, det skal forstås i en bred forstand her. Data, det kan både være talmateriale, det kan være tabeller, det kan være figurer, det kan være grafer, og det kan også være udsagn og tekstmateriale. I jeres tilfælde, der vil det være sådan, at data i høj grad vil bestå af den case-tekst, som I får udleveret. Det er der, I vil finde rigtig meget af jeres data til en eksamen. Men det er ikke nok bare at have en påstand og et belæg. Der skal også være en hjemmel. Der skal være en logisk sammenhæng mellem det, I påstår, og det, I ligger til grund for jeres påstand. Så i jeres tilfælde, der vil hjemlen i høj grad bestå af teori. Så hvilke teoretiske bidrag ligger til grund for, at I siger det, I siger, og I lægger det til grund i det data, som I nu gør? Hvad er jeres sammenhæng, hvad er den logiske sammenhæng mellem belæg og påstand? Det er det, hjemlen siger noget om. Nu har vi været igennem teorien bag argumenter og argumentation. Lad os tage et par eksempler. Det første eksempel her, der starter vi vores argument med belægget først, strukturvis. Det, jeg vil opfordre jer til nu, det er at pause videoen og læse vores argument igennem her i dybden, hvorefter I så kan vende tilbage til videoen og se mig gennemgå det mere detaljeret. Så i det her eksempel, der starter argumentet med belæg. Og bid mærke i, at der er flere belæg, der underbygger den samme påstand. I starten af vores argument her, der har vi et belæg omkring jobsikkerhed. Medarbejderne de udtaler, at jobsikkerheden er lav. Vi har yderligere et belæg
omkring de store sikkerhedsrisici, der er forbundet med at arbejde i virksomhed XX. Og så har vi endnu et belæg, det tredje belæg, der siger noget om den udbredte mobbekultur. Og den udbredte mobbekultur, den har vi så illustreret her i eksemplet, både ud fra vores citat fra en af medarbejderne, samtidig også ud fra noget talmateriale, ud fra tabel 1. Det er alle tre belæg, der underbygger den samme påstand, som i det her tilfælde er, at medarbejderne i virksomhed XX godt kunne være utilfredse. Så vi har vores påstand om, at medarbejderne de godt kunne være utilfredse, og vi har tre belæg, der underbygger den her påstand. Så mangler vi hjemlen. Og hjemlen i det her tilfælde, det er så Hertzbergs tofaktorteori. Det er den teori, der viser, at der er en sammenhæng mellem det, vi påstår, og det, som vi lægger til grund for, hvad vi påstår. Nemlig de tre belæg. Og Hertzbergs tofaktorteori, den siger så, at jobsikkerhed, arbejdsforhold og de her relationer mellem kollegerne, det er hygiejnefaktorer, og hvis de ikke er opfyldt, så kunne det indikere, at medarbejderne ikke er tilfredse. Lad os tage endnu et eksempel. I eksempel 2, der starter vi vores argument med påstanden. Og jeg vil igen opfordre jer til at pause videoen og læse argumentet godt igennem, inden jeg gennemgår det. I det her eksempel, der kommer påstanden i starten af argumentet. Vi påstår, at lederen Mr. X i virksomhed XX benytter sig i høj grad af den her coaching-ledelsestil. Og for at underbygge påstanden, der har vi igen tre belæg. Det første belæg, det ses her i form af Mr. X's syn på hans medarbejdere, som vi udleder af det citat, som står i argumentet, hvor vi kan udlede, at hans syn på medarbejdere er, at det er individer, som skal udvikles. Den anden påstand, den ser vi så i forbindelse med Mr. X's indførelse af de her udviklingskurser. Og den tredje påstand, den kommer så i form af de ugentlige udviklingssamtaler, som Mr. X han også indfører, da han bliver leder der i juni 2018. Så nu har vi en påstand, vi påstår, at han har en coaching-ledelsesstil, og vi har tre belæg, der underbygger den her påstand. Nu kommer hjemlen, der viser den logiske sammenhæng, den teoretiske sammenhæng mellem det, vi påstår og det, vi lægger til grund for vores påstand. Og der bruger vi så Goldman 2000's artikel, hvor den her coaching-ledelsesstil så er udspecificeret. Og Goldman påpeger så, at coaching-ledelsesstil det er en ledelsesstil, hvor man sætter medarbejderen først og hele tiden fokuserer på at udvikle medarbejderen. Så vi ser, at der er en logisk sammenhæng mellem det, vi påstår og vores belæg. Nu har vi været igennem to eksempler, og det, I skal bide mærke i, det er, at begge eksempler kun er udpluk af besvarelser. Det er ikke fulde besvarelser til et eksamensspørgsmål. Især i eksempel 2, der skal I bide mærke i, at vi bruger Goldmans teori om ledelsesstile. I en eventuel eksamensbesvarelse, der vil man godt kunne identificere, muligvis godt kunne identificere flere ledelsesstile og ikke kun én ledelsesstil. Nu har vi været igennem teorien bag argumenter og argumentation, og I har også set to gode eksempler på argumenter. Det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil præsentere jer for en række praktiske råd, som I kan bruge, når I skal fremføre argumenter. Først og fremmest så vil jeg opfordre jer til ikke at bruge for lange sætninger. Byg jeres afsnit logisk op. Vær præcise og konkrete i jeres sprogbrug, så modtageren forstår jeres pointer. Og så vil jeg også opfordre jer til at bruge metakommunikation. Det er ikke et krav, men det er en opfordring, som gør, at vi som læsere forstår jeres tankegang i højere grad, når vi læser en skriftlig besvarelse. I skal simpelthen fortælle læseren, hvad I vil gøre, hvordan I vil gøre det, og hvorfor I vil gøre det, som I gør. Jeg har et eksempel på det. Man kunne skrive, først vil jeg give en kort redegørelse for Hertzbergs tofaktorteori. Der fortæller man, hvad man vil gøre. Ved at identificere hygiejnefaktorerne og motivationsfaktorerne i virksomhed X ud fra casen, der fortæller man, hvordan man vil gøre det, man vil gøre. Dette gør jeg for at kunne analysere mig frem til, i hvilken grad medarbejderne i virksomhed X udviser utilfredshed med hygiejnefaktorerne og tilfredshed med motivationsfaktorerne. Der fortæller man, hvorfor man vil gøre det, man gør. Så det her er et konkret eksempel på, hvordan man kan bruge metakommunikation. Men som sagt, det er ikke et krav, men I kan eventuelt gøre brug af metakommunikation i en skriftlig eksamensbesvarelse. Sørg for, at der er en rød tråd i jeres besvarelse, og fokuser på at svare på det spørgsmål, der bliver stillet i eksamensbesvarelsen.
Kom ikke for langt væk fra spørgsmålet, for det er det, I bliver bedømt på jeres besvarelse af det givne spørgsmål, som I får stillet. Brug som tommelfingerregel sådan cirka 2-3 direkte citationer fra casen per spørgsmål. Det er som sagt en tommelfingerregel, for den kan variere rigtig, rigtig meget afhængig af både spørgsmålstypen, men den kan også afhænge og variere af det antal af teorier, som I vælger at benytte til besvarelsen af et givet spørgsmål. Husk løbende at lave referencer til, hvor I har tingene fra casen, som I omtaler i jeres besvarelse, og også til litteraturen, hvis I gør brug af teoretiske frameworks, teoretiske modeller osv. Det, som jeg vil opfordre jer til at undgå, det er udtryk som jeg tænker, jeg føler, jeg tror, jeg synes og jeg mener. Det er et meget følelsesladet udtryk, som jeg vil opfordre jer til at undgå at bruge, for det er ikke ret akademisk at bruge sådan et udtryk. Så vil jeg også opfordre jer til at undgå at komme med konklusioner og påstande, der ikke er direkte relateret til casen og eller til teorien. Vi er udmærket godt klar over, at I en case-kontekst oftest ikke vil få nok informationer, ikke vil få alle informationer, som I behøver til at besvare et spørgsmål i dybden. Og der er det så, at det er i orden at lave antagelser. Vi har det helt fint med, at I laver antagelser, så længe I skriver eksplicit, hvad det er for nogle antagelser, I gør, og så længe antagelserne er rimelige. Og som eksaminator, så kan man godt vurdere, hvad der er rimeligt og hvad der ikke er rimeligt i forhold til antagelser. Nu har vi været igennem både teorien bag argument og argumentation, og vi har også set to gode eksempler på argumenter. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lave en kort opsummering af, hvad vi har været igennem i den her video. Til at starte med, der så vi på, hvor vi bruger argumentation, hvor ser vi argumentation hen, og hvorfor argumentation er så vigtigt. Dernæst kiggede vi på, hvad er et godt argument, baseret på Tolmins argumentationsmodel, hvor vi især fokuserede på de her tre grundelementer, der er påstand, belæg og hjemmel. Dernæst så vi to eksempler på gode argumenter, hvor vi i det ene eksempel så en struktur, hvor belægget kom først, og i det andet eksempel så en struktur, hvor påstanden den kom først. Og sidst, men ikke mindst, så har vi været igennem nogle praktiske råd, som I kan bruge, når I skal fremføre et argument. Jeg har lavet et slide her med referencer og supplerende litteratur. Det er referencer, som jeg har benyttet i forbindelse med opbygning af den her præsentation. De to første referencer er relateret til argumentationsteori, og de to næste referencer har jeg så benyttet i forbindelse med eksempler på gode argumenter. Og her til allersidst, der vil jeg sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I har lært noget af den her præsentation. Og husk på det citat, som vi gennemgik tidligere. That's the beauty of argument. If you argue correctly, you are never wrong.